Nærmest alle fodboldkampe i verden, som bliver filmet med et kamera, de ligger jo herinde. I en klub som Randers kan vi heller ikke bare vælge fra øverste hylde og sige, at ham der vil vi gerne have. Med agent told me that a club in Denmark, Randers FC, they are looking at me. Så tænker man, okay, han kunne godt være et emne. Her ved siden af mig er Randers FC i øjeblikket i gang med det daglige træningspas. Blandt spillerne er selvfølgelig nogle af sommerens nye ansigter. Men hvordan er de her spillere egentlig havnet i Randers FC? Det har klubben sagt ja til at indvige os lidt i, så nu skal der noget af scouting. Rasmus, du har lovet lige at simpelthen nørde igennem med mig, hvordan og hvorledes det egentlig fungerer. Altså, I har jo fået kontakter, I har fået måske et tilbud på en spiller, I har selv tænkt, ham der er spilleren, ham vil vi egentlig gerne vide lidt mere om. Hvad er det næste skridt, du tager dig så? Ja, det kommer meget an på, om det er en, der sådan er lidt ud af det blå, altså en typisk udenlandsk spiller, som vi ikke har det store begreb om, eller det er en, som vi har haft i på vores radar før, eller en spiller fra en liga, som vi kender bedre. Så, så der er Mathias Nielsen, Vito og Al-Hajji, dem kender I ligesom fra... Det må man kunne mærke på egen krop. Ja, lige præcis. Og det tænker jeg, det er vel den bedste form for scouting, der findes? Det får du ikke bedre, jo. Altså det der med at have været modstander med dem i kampene og have kunne se, hvad de kan gøre, det får du ikke bedre. Så det er klart, det er den aller nemmeste måde at kigge på nye emner på, det er ved at spille mod dem. Hvis vi nu tager udgangspunkt i Simon Piesinger, altså det er jo en spiller, jeg er gået ud fra, at du ikke sådan bare lige kunne name-droppe for et halvt år siden. Det er det ikke. Vi synes, vi er godt inde i tingene, men sådan lige hvad der sker i den østrigske Bundesliga, der er vi ikke helt opdateret, nej. Hvordan er han så ind her? Jamen det sker jo blandt andet, fordi vi ved, at vi skal miste Nikolaj Poulsen, så vi er på udkig efter en ny sekser til vores midtbane. Og der stikker man jo nogle følere ud, hister her i sit netværk, og specielt er det jo Søren, der sidder med den del der. Og så samler han nogle emner sammen, som vi kigger på, og så endte vi så på ham. Så en tak, fordi at vi lige må komme op og forstyrre dig og sådan invadere dit kontor her. Selvfølgelig. Du er jo mand med beslutningerne og det sidste ord, når der skal hente spillere til Randers. Jeg tror, der er mange, der sidder derude, når de sidder ved computeren og spiller Football Manager. Så når man er Randers FC, så har man 3-4-5 scouts, så kan man sende dem til, hvorhen man nu vil det. Mm. Og så kommer der spillere tilbage, og så køber man dem. Men det er jo ikke helt sådan, det fungerer. Nej, det er det ikke. Altså, de muligheder har vi desværre ikke. Altså, det er der ikke økonomi til. Altså, vi er en gruppe her, som har andre funktioner også, som er sammen i sportslige udvalg og drøfter nogle ting og ser nogle spillere igennem. Og det er klart, der er nogen, hvor vi siger, men der gør vi lidt mere og tager måske ud og ser nogle kampe og så videre. Og så kan det selvfølgelig være, at det munder sig ud i en aftale eller noget, man går videre med. Så lige i forhold til Simon, der kan man sige, der har jeg en tæt kontakt til agenten, i og med, at det var ham, som også er agent for Marvin. Så som kan sige, der har vi løbende i dialog med at sige, hvad mangler vi af positioner, og hvad har han af muligheder i forhold til det, hvad kan passe ind. Så du siger til ham, vi ved, at Nikolaj Poulsen, han skal videre til sommer. Har du en type som ham? Har du en sekser, vi kan bruge? Ja, altså man kan sige, at han er ikke lige samme type som Nikolaj Poulsen, men altså man kan sige, at vi skulle have dækket vores midtbane ind efter, vi vidste, at Nikolaj skulle til AGF, og så var diskussionen sådan lidt, jamen er det samme type, vi skal have, eller skal vi have nogle spillere, eller nogle spillere, som kan nogle andre ting, eller hvad er det, vi leder efter, hvad er det, vi kan få? Altså man kan sige, i en klub som Randers kan vi heller ikke bare vælge fra øverste hylde og sige, jamen ham der vil vi gerne have, og så har vi råd til det, så vi er også nødt til nogle gange at sige, jamen hvad er der muligt at få? I forhold til det udvalg, der nu er. Simon, this summer you got here to Randers FC for a player who has played in Austria all his life. Suddenly to end up in Randers in Denmark, how was that for you? Yeah, it was for me. It was a change I want before. I told my agent also I want to move in another country and play their football. Because that's, I think every footballer, especially when you play in Austria, you want to go in a bigger league or you want to make the next step. And yeah, after that, my agent told me that a club in Denmark, Randers FC, they are looking at me and if I want to do this. And I said, yeah, of course, and I have the chance to do this, I want to do this. Scouting has changed a lot over the past years with all the data. I mean, Randers, they could go into why scout on the internet and see every pass you have made in the past many seasons in Austria. How is it to know that you're like, there are cameras on you and you're
the smallest stat about you is available to anyone. Yeah, I think it's the technique and all is getting even better and better, and I think that's good because then you have to perform good, and you know if you're doing your job very well at the games, then you will end up in a better club when you do it. In the past, it was not so easy for clubs to watch players because then you have to believe the agent or they have believed what you hear about, but you didn't watch the players. And so I think this is a nice system for every club, and it makes the football better, I think. Vil du ikke lige prøve at vise, sådan, hvad det egentlig er, du gør, når du får et navn, som Simon Piesinger præsenteret for dig? Ja, altså, så vil jeg nok starte på sådan en eller anden side, som er god til at bare samle data ind, så man kan få et overblik over, hvad det er for en fyr. Og der er den der tyske side, som jeg sikkert alle kender, den der Transfermarkt, der er den jo helt fantastisk i forhold til, at den samler så mange ting. Der kan du lynhurtigt finde ud af, hvordan har de spillet i fortiden, og hvordan er deres almindelige data. Og så det, vi kigger selvfølgelig mest på, det er, hvordan har de begået sig i sæsonerne. Altså, hvor mange kampe har de spillet, og på hvilket niveau. 65 førsteholdskampe for Sturm Graz, og over 40 kampe for to andre rimelig etablerede klubber. Og så hernede kan man se, at han har spillet 137 Bundesliga-kampe i Øste. Så er vi lynhurtigt over 4 fulde sæsoner, i hvert fald, så er det klart. Altså, så har man jo et vist niveau. Man spiller ikke bare 4 sæsoner i den bedste række, uden at så er det klart, så tænker man, okay, han kunne godt være et emne. Og så derefter det, så kommer man selvfølgelig ind og ser, hvad laver han så på fodboldbanen. Ja, så skal vi herover i den her videodatabase. Nærmest alle fodboldkampe i verden, som bliver filmet med et kamera, de ligger jo herinde. Men der sidder simpelthen nogen, der tagger alle de her kampe, som bliver optaget i hele verden. Så der bliver det jo simpelthen tagget ham her, hver gang han har en berøring, hver gang han har en tackling, hver gang han har et hovedstød, whatever. Så bliver det registreret i hans kampe her. Så i hver eneste kamp, han har spillet, så kan vi gå ind og kigge. Hvis vi kigger nogle af hans kampe, så kan du gå ind og sige her en eller anden tilfældig kamp, at her har han spillet 95 minutter som central defensiv midtbane. Han har haft 59 pasninger, så kan jeg bare gå ind og kigge dem, for eksempel. Du har simpelthen gået ind og vælge, de grønne, det er vældet gavlevinger gået fra, så 14, yes. Det er mislykket. Yes. Jamen, hvis jeg screener ham, så klikker jeg her, for så får jeg kun hans de aktioner, han er blandet ind i kampen. Der er tidsskruerne på, og så kører de simpelthen bare i et videofeed her. Og der er han jo med de gule støvler, vores lange ven her. Og så simpelthen bare videre til næste. Og så klipper den bare videre til den næste. Det er selvfølgelig en effektiv måde at få nogle billeder på, fordi der kan du se alle hans reaktioner fra en kamp. Dem kan du måske nå igennem på en 10-12 minutter. Ikke? Så der kan du hurtigt på en time kan du komme langt i forhold til at, som jeg siger, se hvad det er for en type. Ja, netop det her, det er jo kun, hvor han er direkte involveret i spillet. Ja. Så I kan jo egentlig ikke se hans løbemønstre, når nu bolden er der, for eksempel, så kan I jo ikke... Præcis, hvordan placerer han sig? Nu ser vi, altså, hvis der er et indlæg igennem i venstre side, som han har spillet bolden ned til, hvordan placerer han sig så bagefter? Det kan man så ikke se, så er den klippet videre. Ikke? Altså, det er derfor, man er nødt til at kigge hele kampe og allerhelst være på stadion. Ja. Hvor mange kampe har du siddet der og kigget på, på Simon Piesinger? Jamen, det er jo sådan lidt en samlet sum, du skal kigge på, fordi Søren P. kigger selvfølgelig, Thomas Berg kigger, jeg kigger, Elstrup er indover nogle gange, også nogle gange U-træner eller andre folk i staben, så sådan generelt så er et sted mellem en håndfuld og 10 kampe, skal du i hvert fald op på, så når jeg har set dem i. Hvordan bliver I så, sætter I jer ned og snakker om, og bliver enige om, ham går vi efter, eller er det dig, der siger, ham synes jeg, vi skal gå efter, eller hvordan fungerer det så? Nej, det fungerer faktisk rigtig godt. Altså, jeg synes, vi har et rigtig godt teamwork, hvor vi kan snakke til hinanden og være uenige om nogle ting, og så alligevel komme frem til nogle gode konklusioner, hvor at vi bliver enige om ting. Og det er klart, selvfølgelig har jeg det sidste ord, hvis der er sådan, der er noget, jeg vil eller ikke vil, men jeg synes, at vi i langt de fleste tilfælde, der bliver vi enige om, at vi synes, der er godt og skidt, og så er det det, vi går efter. Hvad med sådan noget som, hvordan er opfølgelsen, hvordan ved I det? God pointe. Ja, hvordan man kan sige, det er jo faktisk et fremragende pointe, at altså, I kan jo ikke, der står jo ikke der, at ligesom i football manager, at han har en balanced personality, og han har alt det der, altså det kan I jo ikke vide, om han har et stort svin. Eller aggressiv, eller flematisk, eller hvad det er. Nej, og der er det jo, der kan det nogle gange godt være svært, fordi at, der kan man jo ikke på samme måde, som man kan med danske spillere, der kan du næsten altid, hvis du nævner en eller anden spiller, så kan jeg næsten bare sige en, jeg kender, som har spillet sammen med ham, uden problemer, så er det et opkald væk, og så kan man få referencer på den måde. Det kan man ikke på samme måde. Man kan være heldig, at der er nogle trænere eller spillere i ens netværk, der har krydset med ham på en eller anden måde. Men ellers så er det jo, når vi får spillere den vej fra, for eksempel også med Saba dengang,
Så inden vi går i gang med forhandlinger, så tager vi simpelthen en telefonsamtale med dem. Og det gjorde Thomas Berg også, både med Eko og med Pising, altså, hvor man får et indtryk af, hvad er det for en person, der sidder i den anden ende, og lidt kridter banen op for, hvad er det for en rolle, vi ser, og får en fornemmelse af, hvad det er for et menneske også, end ikke bare fodboldspilleren. Hvad tænker du, det næste bliver, og bliver det på et tidspunkt sådan helt slut med, at man tager ud og ser fodboldkampene på de spillere, man vil have? Jeg tror aldrig, det bliver helt slut med, at man tager ud og ser spillere, fordi der er stor forskel på at se spillere på skærmen, og så se spillerne live. Også det der med at sige, at du er lige ude af den der et indblik, måske, mens de varmer op, eller hvordan de agerer i forskellige situationer under kampen, og du er mere intens på den enkelte spiller, end du er, synes jeg, når man ser det på skærmen. Og så vil man helt sikkert blive opdateret i forhold til altså nogle andre statistikker med altså hvor hurtigt løber de, hvor langt løber de, hvor højt springer de og så videre i deres duelstyrke og de ting der. Vil der helt sikkert komme noget mere på i forhold til det. Men jeg tror aldrig, du kommer væk fra, at der er en anden god fornemmelse af at se spilleren live. Cool. Tak for det, så. Det var spændende. Ja. Godt. Tak for det. Det var dejligt nørdet og grundigt. Yes. Fedt. Ja, så blev jeg da i hvert fald en smule klogere på, hvordan Randers FC de egentlig scouter og henter spillere. Det håber jeg egentlig også, at du gjorde. Tak fordi du så med. Har du en idé til en person eller et sted, vi skal komme forbi, så skriv endelig til os. Derudover skal du huske at subscribe til vores kanal, og så må du meget gerne følge os på Facebook, Instagram og Twitter. Tusind tak fordi du så med.